Og rigtig hjertelig velkommen til Græs & Karma her med et, med et helt nyt kort. Vi har simpelthen flyttet vores The Validity Old Farm over til en ny farm. Vi har flyttet vores farm over til det, der hedder Southern Mountain Creamy Farm, som er et nyt kort fra Black Sheep Modding. Så i derfor så tænker jeg, at det måske er meget fornuftigt at flytte den her over. Det eneste, vi lige mangler lige øjeblik, det er faktisk lige at få kørt den her Silas King tilbage igen. Jeg har været ved at forsøge at se, om jeg kan reset, men det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Jeg har transporteret alt mit grej over fra Tyskland af og til USA. Så derfor så er vi kommet hele vejen herover til, og nu har vi så alle vores ting herover. Vi har alle vores dyr, vi har alle vores køretøjer, vi har alle vores penge. Vi har det, vi havde i vores grain silos, eller i vores silosystem, det har vi simpelthen også taget med. Og så tænkte jeg, så skulle vi spille på det her kort her i stedet for. Vi har stadigvæk seasons med. Vi er kommet til dag nummer 1 i spring. Vi er kommet til dag nummer 49 i den her form for serie, eller hvad man nu skal kalde det. Og så tænkte jeg, synes det kunne være super, super, super fedt at prøve at skifte scenarie til noget andet. Jeg har overhovedet ikke lavet, et map review det her kort her endnu, så det vi sidder og ser nu her, det er sådan set nogenlunde det første. Fordi da jeg startede med at skulle sidde og flytte alle køretøjerne, der var der bæl og ravn og magt. Så det var ikke sådan super, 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 super fedt. Så nu kan vi lige tage sådan en lille bit tur. Jeg kan se, at jeg har en skov ind her. Det er noget nyt. Det ved jeg ikke lige, hvorfor de har det. Det kan være, at det er fordi, vi ikke må køre ind og fælde alle træerne den her gang. Det kan godt være, det, så lader vi være med at gøre det. Vi har vores traktor, vi har vores såmaskiner, vi har vores manure spreader, vi har vores slurry spreader, vi har vores såmaskiner, vi har alle vores ting, vi har det hele over. Jeg har transporteret det hele over, plus den sæt penge, som jeg mente, vi havde sådan nogenlunde fra det sidste spil. Efter at vi afsluttede sidste afsnit, så fik jeg solgt en forfærdelig masse træ. Jeg fik solgt lidt flere kaffebønner og sådan ting. Så det eneste, vi faktisk ikke har med den her gang, det er vores kaffebønnefabrik og vores kaffebønneproduktion og sådan ting. Så hvis et beløb det måske er lidt for højt, så er det fordi, vi ikke rigtig har det. Men vi har så også et mindre problem, fordi at vi har heller ikke fået vores silage med. Så vi kan ikke rigtig lave powerfood, så derfor så det her med lige at få transporteret den her Silage King over, det er måske heller ikke det vigtigste. Vi er næsten hjemme ved vores hovedfarm nu her. Vi starter ud med at have en lille håndfuld marker. Jeg har tweaked en lille bit smule i forhold til det, som jeg ligesom starter ud med. Okay, de har simpelthen valgt at køre galt herover. Men velkommen til USA. Her der kører vi galt, når vi ligger og kører. Men som sagt, så er det den første forårsdag, og vi har en forfærdelig masse marker, vi skal have kigget på, og vi skal have sat i værk og sådan nogle ting. Der er nogle små detaljer på det her kort her, som jeg synes måske er en lille smule træls. De her to skure, der er hernede ved vores hovedfarm, hernede, hvor vi har vores køer og grise og sådan nogle ting, de er voldsomt, voldsomt, voldsomt lave. Så det er faktisk begrænset, hvor meget vi rent faktisk skal køre ind i de her forskellige huse her, så det er ikke så heldigt. Herinde, der bor vores køer. Og vi har jo vores 110 køer eller sådan et eller andet i den stil, så de er med her alle sammen. Så har vi et overordentligt stort område herover til en hel masse slurry og sådan nogle ting, så vi kan få, så der er en fin pyt med adder herover. Den her, den kan lige få lov til at holde her. Upti. Så holder du her, så holder du ikke så meget vejen. Så kan vi lige tage et lille lynhurtigt kig her på vores forskellige ting, så vi har vores manure pit herover. Og så har vi vores køer, som går rundt herude, så kan de de kommer ind, eller de kan komme ud her ind fra deres bås, deres stald, deres indendørs område, hvor de kan stå i ly for læ og regn. De har sådan en automatisk mælke. Jeg kan så ikke komme ind i den automatiske mælkemaskine. Men de står fint i kø og række herinde, så kan de komme ud igen, når de er færdige med at blive malket, og så kan de gå ud, eller så kan de blive indenfor og gå og hygge sig herinde sammen med deres makker og sådan nogle ting, eller deres kompagnon og sådan nogle ting. Så jeg har ikke samlet gold nuggets op her, men der er også gold nuggets på det her kort her, og nu har vi den første ud af 100. Så det er jo sådan set bare gået i gang, så der ligger lige en bitte million og venter på os, når vi har fået samlet alt dem sammen. Hvis jeg får fundet 10 eller sådan et eller andet nu her, mens vi lige løber en lille smule rundt og kigger, så kan det være, at vi laver et gold nugget run, ligesom vi gjorde sidste gang. Vi har til vores hovedgård, der har vi faktisk også 5 sådan nogle silage bunkers her, men vi har ikke rigtig noget silage i det lige i øjeblikket. Vi har vores rengøringsmaskine her, vi har vores
vores, hvad hedder det, front system her, vi har vores vægt, vi har vores manørevogn, vi har vores benzintank, som ikke lige helt ved, om vi skal bruge til noget som helst. Alle tingene, de er sådan set tomme. Herover der har vi vores maskinstation, og herover har vi også, eller hvad måske, maskinstation, det er herover alle tingene, de er i hvert fald poppet op, når at jeg ligesom reset det, fordi de er jo spredt ud over helt korte dage, jeg logger ind med dem i sin tid. Og heroppe, der har vi så sat vores såmaskiner og nogle vogne til vores lastbil og sådan ting. Så herover der har vi så alle vores får, vi bor herover. Og her der kommer vores uld, det popper op her. Og herinde har vi alle vores får. Der er lige i øjeblikket cirka 100 får, lige plus minus det løs. Jeg ved, de er jo sådan set, de er jo gået i gang med at reproducere sig selv, så, og de er gået i gang med at producere uld, og vi har også vores køer, som er gået i gang med at lave lidt forskellige ting og sager. Så det er sådan set rimelig okay, det er stille og roligt. Vi har stadigvæk ikke nogen gris, og jeg har fyldt lidt op i de forskellige ting og sager nu her. Det vi kommer til at mangle, det bliver helt klart sejt, og sådan ting, så i hvert fald lige til at starte med. Jeg tænker, det er her, vi skal poppe vand ind i, når vi skal hælde vand op til dem. Men de går jo lige så stille og roligt her og hygger sig. Så vi skal have lavet os noget, vi skal have lavet os noget nyt hø, vi skal have lavet os noget nyt silage. Så noget af det første, vi ligesom skal i gang med. Og over på den anden side af det her hegn herovre, der har vi jo så ind til vores, vores gris. På en eller anden måde kunne vi vel komme ind til vores gris. Nu har vi ikke rigtig nogen gris endnu, og jeg ved heller ikke, om vi får gris lige præcis på der korte, eftersom at seasons og gris måske ikke er den bedste kombination, men det kan godt være, at vi skulle prøve at overveje det, bare en lille bit smule. Vi bor, der er faktisk en supermarked lige her ved siden af, hvor vi bor. Halløj! Men har ikke rigtig nogen, og det er en voldsom høj disk, fordi vi kan næsten ikke kigge over den. Og fint fændt 820 skema. De har lidt ukrudt. Nej, det var en blomster. Den stod i en blomsterkrog. Fadok! Så der er sådan en bitte en herovre, ja. Nu tager vi lige et lille kig rundt her. Så må det vel være her om på et eller andet niveau, at vi kan komme ind til vores grise. Vores grise, de bor nok lige her. Hvis vi havde nogen. Okay, de har simpelthen vindblæser ind til grisen, som er inde i et skur, hvor der ikke er nogen væg på. Det giver ikke nogen mening, men skid nu med det, det har de. Så kan de gå og hygge sig lidt med det. Det jeg tænker, vi skal her på det her kort her, udover at vi sådan skal lege videre med det, som vi er i gang i. Nu har vi nogle marker, vi skal i gang med at så på. Vi har nogle marker, som vi skal i gang med at arbejde videre med. For home delivery call, Southern Mountain Creamy, fresh from our farm to your home. Så vi har åbenbart sådan et sådan en eller anden virksomhed, bondegårds farmhandel her, ting, som vi har til at gå og hygge os med. Jeg ved ikke, hvad det, der er herovre, men det ser ud som om, at der går nogle flere dyr herovre. No trashpassing. Så lader vi være med at trashpass. Der er i hvert fald flere køer, der går rundt herovre. De ser mig en lille smule statisk ud. Det kan være, det bare... De ser ud som de står lidt stille. Heroppe der har vi vores skovområde. De ser lyde, men de bevæger sig ikke. Super, super fint. Herover der har vi vores skov. Jeg ved ikke, om det er lige så utilgængeligt og mega besværligt at køre rundt i, som det var i det andet kort. Men der er i hvert fald skov herovre. Der er også et savværk og sådan nogle ting, jeg sagde lige herovre ved siden af, hvor vi kan sælge loks og vi kan sælge woodtips og sådan nogle ting, jeg sagde. Så jeg glæder mig faktisk lige en smule til at komme til at kigge lidt nærmere på det her kort. Nu kommer vi selvfølgelig nok til at kigge en lille smule meget på marker og sådan nogle ting. Så hvis I har nogle gode råd eller et eller andet andet til det her kort her, så er I selvfølgelig rigtig hjertelig velkommen til at smide den lige nedenunder her som kommentar. Og hvis I godt kan lide det, jeg har set i dag, så er I selvfølgelig rigtig hjertelig velkommen til at smide et bitte like til den her video. Og I sprit nye hertil, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I kommer til at nyde det her som ret, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap, hvorpå der står abonner på. Det er i hvert fald en vældig, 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 vældig stor, tømrer og skovhugger ting, vi har os herovre. Der bliver lavet planker og alt muligt andet lækkert her. Så det ser ud som om, at der sker sådan lidt mere med træet, end at man bare hælder dem ned i et eller andet stort hul, og så får man penge for det. Og der er også, så vi kan komme af med noget woodchips og sådan noget ting. Så altså, det er bare super duper super. Vi hopper lige tilbage igen her til vores lille kort her. Vi har selvfølgelig alle de almindelige sukker, eller det er fordi, der står sukkerkingsen her, men vi har alle de almindelige crops, der på. Vi har hvede, barley, raps, solsikker, sojabeans, majs, kartofler, sukkerroer, sukkerkane.
Vi kan komme af med manure, slurry, vi har uld, vi har wood chips, vi har silage, vi har, så har vi vores stråballer, vores, eller vi har lidt strå, vi har lidt hø i vores silo. Vi kan, så har jeg logget ind, så vi kan lave bier, og vi har, så vi kan lave biogas, hvis vi skulle flytte det, og så har jeg noget mere til det her trænåret her, hvis at vi ikke synes, at vi kun gider sidde og lave træ, og så har jeg ikke rigtig puttet ret meget andet ind på det her kort her. Det synes jeg sådan set, det er fint nok. Vi har mark nummer 42, vi har 28, 27, 26, 30, 8, 9 og 7, så vi ejer faktisk hele det område, der ligger lige hernede. Så hvis man skulle noget med træ, så kunne man begynde at starte med at fælde alt det her, så kunne man lægge det sammen med mark nummer 9, og så havde vi lige pludselig en kæmpe stor mark. Men det er jo, vi lige ser til, jeg har ikke nogen umiddelbare planer omkring, at det var det, vi skulle starte med at lave i hvert fald. Fordi for det første, så skal vi lige have sået alle de her marker her til, og vi skulle eventuelt lige finde ud af, om vi kunne fjerne den her midterstribe her, fordi så kunne vi få gjort det. Vi har i hvert fald alle de stumper, som at der ligesom skal bruges til det. Og det så ud som om, at meget af det her område, han er, det virker jo lige en smule lige så meget som vores eget. Jeg er lidt i tvivl om, at det der ligger hernede, som man kan sige, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 marker, som der ikke rigtig bliver anvendt til noget som helst. Hvis vi lige hopper herop, det vil jeg faktisk gerne lige have lov til at gøre. Og hvis jeg så kigger over på den her side her, så ser det ud som om, at vi har her et område, hvor vi kan lov til at placere også nogle placeables og sådan nogle ting især. Og det ser ud som om, at der er noget oppe på den anden side af den her bakke her, som der ikke rigtig... Jeg tror, de har været nødt til at ruste en lille bit smule, fordi vi har fået Farming Simulator 19 lige om straks, så derfor tror jeg faktisk, de har været nødt til at ruste det her map her en lille bit smule i forhold til at nå at blive færdig og sådan nogle ting. Altså. Og det er selvfølgelig lidt en skam, men Black Sheep Modding plejer meget, meget oftest at lave nogle rigtig fede kort, og når der så kommer nogle opdateringer, så må vi lige se til. Så derfor så er jeg måske ikke så keen på lige at begynde at fælde en forfærdelig masse træer, fordi jeg har risiko for, at vi skal tage i gang med at så fælde dem en gang til. Er jo så til stede, og det synes jeg måske ikke helt, det er måske også lidt træls. But anyways, vi har også en forfærdelig masse marker, og hvis vi lige siger alt F4, og vi går ind, og så siger vi på Field Management, så kan vi se, så har vi mark nummer 7, det er 3,1 hektar, og mark nummer 8 2,5, og mark nummer 9 er 1,2, og mark nummer 26, 27, 28, de er alle sammen på 0, jeg ved ikke hvorfor den ikke rigtig tæller, og mark nummer 30, det er kun en halv. Men jeg tænker, de her 28, 27, 26, jeg tænker, at vi har altså mindre landbrugsjord den her omgang her, end vi havde sidste gang, så det kan godt være, at vi måske kommer en lille smule til kort med hensyn til det. Så er det heldigt, at de penge, som vi sparede op sidste gang, fordi vi skulle til at købe os noget nyt traktor og noget andet værk, måske var til stede. Jeg har lige parkeret det her, fordi jeg var ikke helt klar over, hvor vi skulle sandsynligvis have det kørt heroppe i skov på et eller andet tidspunkt. Men... Anyways, vi skal nok i gang med at kigge lidt på det der markværk herovre. Og da vi ikke rigtig har nogen lov, det har vi faktisk ikke den her omgang her, så skal vi måske lige have fundet ud af at få købt os en plov. Så vi skal til højre, og så skal vi overad mod shoppen. Og noget af det første, vi skal have i den her omgang, fordi vi skal have pløjet alle vores marker, vi skal have dem slurried, vi skal have dem... fertilized og alt muligt andet, og vi skal have dem sået. Man kan sige, lidt et af de problemstillinger, som vi har i den her omgang, er, der er jo faktisk, at alle vores marker er jo ikke på nogen måder færdiggjort sidst, da vi sluttede med de sidste, så dem, som at vi har høstet på, der havde vi enten shop straw eller et eller andet andet på, som gjorde, at vi ikke skulle fertilize så mange gange på vores marker, men det skal vi altså den her gang, der bliver vi nødt til at skal fertilize alle tre gange til at starte med, inden at vi ligesom får et ordentligt udbytte ud af det. At vi skal også have pløjet alle vores marker, hvor vi sidste gang kun skulle nøjes med, eller hvor man sidste gang kunne sige, at vi skulle ikke pløje så mange. Og jorden den er heldigvis tødt op og alt muligt andet, fordi vi er kommet til første forårsdag. Det synes jeg jo sådan set, det er super, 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 super lækkert. Det er super, super fedt, at vi er kommet hertil. Altså min plan for kortet her, det er selvfølgelig, at vi prøver på at spille det videre. Vi skal have udvidet vores ko og vores får. Produktion, og så må vi kigge til de der grise der ad, om det er i år 2, at vi rent faktisk skal gå i gang med det. Om det er der, vi ligesom skulle prøve at se, om ikke vi kunne få fat på dem. Alternativt, så må vi finde ud af, om vi skal have fundet os sådan eller andet. Jeg har en enkelt motor, som vi kan lave grisemad, hvis det var det, vi havde lyst til at lave, som her til at starte med. Nu er det godt nok blevet voldsomt tåget. Det kunne også være, at jeg lige skulle have vasket min køretøj, inden vi gik i gang med at lave en helt ny sæson, sådan så det så ud som om, at vi havde nye køretøjer. Men så på den anden side, så ville det jo heller ikke vise, at det var bare de gamle køretøjer, som jeg har kørt i. Den er der, når vi allerede kørt 41 timer
bare sådan lige umiddelbart i den i forhold til Black eller The Old, jeg prøver lige igen, i forhold til The Old Farm, det, der har vi jo faktisk kørt 41 timer i den her efterhånden, hvor vi bare har transporteret rundt. Åh, oh, hvad var det? Hvad var det? Der var et eller andet, der kravlede hen over vejen. Var det en kat eller sådan noget? Lige før man får lyst til at bare lige at spole tilbage i videoen, og så sidde og se, hvad det der var, der kravlede hen over vejen. Nå, der var et eller andet, der kravlede hen over vejen. Vi skal have fundet os en plov. Jeg ved ikke lige helt, hvad det er, vi skal gå efter. Nu tænker jeg, marken, de er ikke sådan gigantisk store, så det kunne godt være, at vi med vores John Deere traktor her rent faktisk kunne trække det. Det håber jeg en lille bit smule på. Jeg ved da ikke lige, hvad der er galt med de der vinduer på den der, de der lastbil der, fordi de, eller nej, traktorer der, de er jo alle sammen tonet helt ud. Men nu er vi i hvert fald kommet til shoppen. Det er fem traktorer, det hele, alle sammen, de har nogle mærkværdige vinduer, hvis du spørger mig. Hvor er vores lille shoppe-indikator, den er her. Parts and service. Kan vi få lov til at shoppe her? Her kan du jo sell and customize your vehicles. Og så er det herovre på den her side her. Herovre. Ja. Godt. Vi skal bruge en plov. Og så er spørgsmålet så... nej, vi kan lige starte med at kigge på back. Så er lige med at kigge på vores traktorer. Så er det lige med... Vi skal lige have fundet vores John Deere herinde. John. Vi skal nok... Sådan en her, vi har. Ja. Back. Nå. Plov, siger vi. 180, 240, 300, 250, 280. Jeg er lidt i tvivl om, vi rent faktisk skal trække den der Lemkin plov her. Vi rent faktisk kunne trække den, fordi, men vi snakkede så også op i sidste afsnit, at vi rent faktisk skulle gå efter at få os en ny traktor, sådan så vi kun havde, sådan så vi havde en mere til at køre og lave noget af det der markarbejde der. Og sidste gang snakkede omkring, om vi skulle have sådan en MF 8700 her, eller om vi rent faktisk skulle gå efter at få os en BigBot 450. Bare for simpelthen bare lige for at prøve noget andet, og for at lege med noget andet. Fordi der er jo selvfølgelig også nogle af de andre hernede af, som der kunne være meget skæg at prøve at lege lidt med, og sådan nogle ting og sager. Men men jeg ved ikke lige helt, hvad det er, vi skal gå efter, for at være helt, helt ærlig. Nu har vi jo kørt i John Deere i, jeg ved ikke hvor lang tid, så det kunne jo godt være, at vi skulle overveje rent faktisk bare at sælge vores John Deere, og så købe os en ny traktor, som vi kunne bruge til en hel masse sjove ting og sager. Jeg har også den her... fordi så kan vi da trods alt trække noget mere. Det vi jo så planlagde, det var jo sådan set, at vi skulle bruge vores John Deere-traktor til alt det der arbejde op på marken og sådan nogle ting. Så det kunne godt være, at vi skulle overveje lidt noget andet. Det der det er for bit, tænker jeg, og det der det er bare for bredt. Men 225.000 for en Big Bot. Spørgsmålet er så bare, hvad vi kan spænde bagefter den, fordi det kan jeg jo ikke lige umiddelbart huske, om vi kan spænde alt det her bagefter, eller om vi skal bruge den her. Jeg tror altså godt, vi kan spænde noget af alt det andet her bagefter. F.eks. den der. Der er jo ikke andet, altså der er vel ikke andet at gøre, end at teste det, faktisk. Jeg tænker, det er det, vi gør. Vi prøver at teste det. Touches, ekstra bioframe. Motivatorfunktion. Det ville jo faktisk være meget fint. Jeg ved ikke, hvad det der ekstra bio-drill, om det er så fordi, vi skal putte et eller andet på. Det kunne jo være meget interessant lige at prøve at teste det ud.
når vi nu har fat i den her Verstappen model. Vi kører også med Verstappen på den anden på den anden, så vi tager sådan en her. Yes, vi tager en Verstappen. Og så tager vi os en fordi det er så lang tid siden, at vi sidst har leget med en Big Bot. Så vi tager os også sådan en, og så finder vi ud af, om det overhovedet ikke kan hænge sammen. Og hvis det ikke kan hænge sammen, så må vi finde på noget andet. Sådan der, så blev vi fattige igen. Men det var også lidt derfor, at vi jo sådan set har sparet alting op. Okay, så er vi låst fast herinde. Det var bare super fedt. Er det vores dumper, der holder herhen? Det er det vist. Nå, da John går nok langt, langt, langt væk, men det er der ikke rigtig noget at gøre ved. Sådan er det bare. Ej, jeg tror faktisk godt, vi kan spænde det der bagefter. Det burde vi kunne lade sig gøre. Nu er vi jo trods alt taget til USA, så det ville være mærkeligt andet, end hvis vi ikke kunne køre med. Jeg tror ikke, det her det er sådan lidt tricky, fordi den har det der knæk der. Sådan der. Jeg kan ikke rigtig se, hvad det der biofilter der det er for noget. Top down biofilter agtige ting der er det. Jeg kan ikke se, hvor det er henne af. Det kan jeg godt nok ikke. Sådan. Der er 2.081 liter gasoline i den her. Det er jo rimelig lækkert. Vi kører hjem med vores plov her. Det skal nok gå hen og blive interessant det her. Derunder afstanden, så er det i hvert fald en forholdsvis stor traktor, og det er så lang tid siden, at vi sidst har leget med Big Bot, at jeg tænkte, ej, nu skal vi altså også prøve det en gang til, fordi det dur ikke, at vi ikke får leget med Big Bot. Der er ikke så lang tid til Farming 19, den kommer, og hvis I ikke har set, så er der kommet endnu en developer blog update-agtig ting video ud over den ene, jeg har lavet, så er der kommet en ny en, hvor vi begynder at kigge på missionssystemet, og jeg har kigget en lille bit smule på hotet, ud fra de billeder og ting og sager, som vi har fået os. Jeg håber naturligvis, at I synes, det er okay, at der kommer Farming Simulator 19 blocks og sådan nogle ting. Så jeg forsøger sådan nogenlunde at se, om jeg kan lave dem på omkring, eller i hvert fald til at jeg kan få lavet dem på under et kvarter, hvor jeg ligesom læser op og oversætter og kommer med mine egne tanker i forhold til videoerne, fordi jeg synes faktisk, så det tænker jeg, det var noget, I gerne ville have, og det er jo også en, også en fin diskussion at sætte os ned og tage sammen og sådan nogle ting, jeg sagde. Jeg er stadigvæk imponeret af Big Bot. Nej, jeg synes stadigvæk, er stadigvæk nok den fedeste af de DLC'er, der har kommet til Farming 17. Kuhn DLC'en var okay. Man fik rigtig meget grej for en okay chat penge. Jeg synes, Premium Edition var sådan set også rigtig fin. Altså, der var et nyt kort, der var også en masse nye stumper, og så var der selvfølgelig en helt ny afgrøde, som man kunne sætte sig ned og lege med. Men jeg synes stadigvæk, at Big Button var den, der er stadigvæk den, som der til. Jeg synes, der har været den fedeste af alle dem, der er kommet. Estancia Calapaco-kortet var fint, men jeg synes også hurtigt, at man ligesom gik kold i, fordi altså det tog bare, altså sugar canes, det tager bare mega lang tid. Altså for det første, så skal man jo køre og gøre det der en milliard million gange, inden at man ligesom når at blive færdig med noget som helst. Og det synes jeg sådan set, det er sådan egentlig, det var lidt hårdt at køre og gøre det på den måde. Men er der ikke rigtig noget at gøre ved. Så sugar canes er nok heller, altså jeg vil ikke sige, det er ikke en afgrøde, som vi kommer til at skal dyrke ret meget. Ej, heller fremadrettet. Heller ikke i Farming 19, hvis at det er med der. Jeg kunne ikke forestille mig, at de har lavet sugarcanes for så ikke at tage det med. Men jeg synes stadigvæk, at det tog rigtig lang tid, og det var ikke engang en særlig stor mark, vi havde sugarcanes på. Og så salgsmulighederne for det var begrænset. Altså, det var ikke fordi, at man blev sindssyg rig af at køre og lege med. Nej, med den. Jeg tænker, vi starter med de marker, der ligger lige herover til venstre, altså 28, 27 og 29. Jeg tænker, det er de marker, vi ligesom starter med lige at få kultiveret og sådan nogle ting, jeg sagde. Så vi er pløjet, så vi ligesom er kommet i gang med vores markjord her.
traktoren, så det er dem, vi ligesom lægger ud med. Det er selvfølgelig mega træls, at det er toget og sådan nogle ting, så jeg... Det er sådan set lidt træls, det er toget. Der er masser af græs på mark nummer 42, så vi burde i hvert fald være i stand til at få lavet noget hø. Vi kan også få lavet hø herover, og så har vi 8, 9 og 7, så det burde kunne lade sig gøre at få lavet en del hø fremadrettet. Jeg tror, vi får masser ud af mark nummer 42. Så skal vi lige finde ud af, fordi vi skal også have gjort sådan, så vi er sikre på, at vi får os noget strå. Og jeg kan se, at der har været barley på den der sidste år, og der har været hvede på den der, og der har været sugar beets på den her. Jeg tænker stadig, altså jeg kunne godt finde på, at vi skulle arbejde med nogle sugar beets, for eksempel. Det kunne faktisk være meget sjovt en gang til, og så kunne vi også få lov til at bruge ropagen. Den har vi ikke rigtig leget med. Jeg vil hellere så sukkerroer og sådan nogle ting og sager, eller kartofler for den sags skyld. Det er jo faktisk stort set aldrig prøvet at lave. Har vi nogensinde lavet kartofler i en af mine let's plays? Det kan jeg simpelthen ikke huske. I stedet for at gå efter soybeans en gang til. Vi har heldigvis lidt i vores silo, sådan så at vi rent faktisk kunne komme af med det i stedet for. Så det kunne vi måske nok godt. I stedet for, og så simpelthen gå efter og så nogle kartofler for eksempel. Det ville måske give meget fin mening at gøre det i stedet for. Fordi vi har jo altid muligheden for at gå i gang med noget andet med hensyn til vores andre markerhår. Men det må blive i næste afsnit. Jeg håber, I har nydt det her afsnit her så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap, hvorpå der står abonner på. Hvis I er sprit nye her til min kanal, så rigtig hjertelig velkommen til. Hvis I godt kan lide det, så håber jeg, at I vil give videoen her et like, så et thumbs up. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet til det, som jeg sidder og ser kigge på i dag, så er I rigtig hjertelig velkommen til at smide den lige ned, når jeg har videoen her. Indtil næste gang kan I passe rigtig, rigtig, rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Carsten Kramme. Vi ses til meget mere Farming Simulator 17.